Hej, det vil nu være med i en konkurrence. Og der er et spørgsmål. Og der kan du komme på en første, anden og tredje plads. Tredjepladsens præmier er et par solbriller og et par flaskebriller. Og andenpladsen er en makeup fjerner, 2 Sensai produkter, hudcremer, sådan noget. Ja. Og navlefjerner. Og førstepladsen er den her parfume. De her 2 iPhone 4 covers, iPhone 4S covers, og de her 2 par øreringe. Og ingen af delene har nogensinde været brugt, bare så I ved det. Så ja, spørgsmålet er, hvad hed min veninde, som var med i de seneste videoer, som jeg lavede? Hvad hed hun? Og når du svarer, så skal du huske at skrive svaret. Så ellers, og så skal du også skrive, ja, og hvad det hedder. Jo, du skal skrive, bare skriv svaret, og så har jeg styr på det. Så, gør det. Og så finder vi om hvilken plads du kommer på. Så, håber du ser mine videoer.